Velkommen til Bilbasens Guide. Denne gang der skal jeg kigge på noget lidt anderledes. Det er nemlig campingvogne. Fordi har du træk på din bil, så kan du køre med campingvogn. Og det er en nem og billig måde at holde ferie på. Når du kommer frem til campingpladsen, uanset om det er i Danmark eller Europa, så sætter du bare strøm til, og så er du ellers klar til at holde ferie. Og når du skal på udflugt, ja, så har du jo bilen til bare at køre afsted i. Nu siger jeg jo godt nok, at det er en billig ferieform, men der er selvfølgelig en rimelig stor engangsudgift, når du skal købe vognen, uanset om den er ny eller brugt. Men hvis du er sådan lidt i tvivl om det her det er noget for dig, det med camping, så kan du faktisk også leje den. Og det kan du rimelig nemt bare en uge af gangen. Det er rigtig nemt at komme i gang med campingvognen og det at blive campist, men der er nogle ting, du skal være opmærksom på. Det ene er selvfølgelig, hvad det er for en type træk, der sidder på din bil, og om køleren den er dimensioneret til at klare en campingvogn. Så hvor meget kan din bil trække, det er altså vigtigt, du finder ud af det, og det kan du se på registreringsattesten. Både hvor meget bilen må trække, og hvor meget campingvognen egentlig må veje sammen med bilen. Og så er der det med kørekortet. Det er noget af det vigtigste. De fleste af os har et almindeligt B-kørekort, og med det må du køre med en vogntogsvægt, som det hedder, på 3.500 kilo. Det er altså den samlede totalvægt for både campingvognen og bilen. Og det kommer man altså rigtig hurtigt op på, hvis man har en almindelig bil, f.eks. en Golf med en dieselmotor. Så skal du i stedet opgradere og tage et BE-kørekort. Det koster typisk en 4-5.000 kroner, har nogle få teoritimer og cirka 6 køretimer på vejen. Så må du køre med 7.000 kilo. Men så er der også et B+, som jeg vil fraråde. Det koster næsten det samme at få, og der opgraderes totalvægten til 4.250 kilo, men den grænse, den når man altså også hurtigt. Jeg står her med vores testbil, som er en Skoda Kamiq. Den må trække 1.250 kilo efter sig. Og campingvognen her, den har en køreklar vægt på 1.050 kilo. Så det vil sige, der er lige 200 kilo tilbage, som man må fylde i. Om det er havestol eller det er køkkenting. Inden vi skal ud og køre, som jo er en stor øvelse til sig selv, når man ikke er vant til at køre med campingvogn, det er at få den sat på krogen. Fordi der er ret mange ting, man skal huske. Og der er nogle ord, man måske ikke har stødt på før, som sikkerhedswire og næsehjul og anløbsbremse. Men det er rimelig nemt at sætte sådan en her på. Man skal jo selvfølgelig sørge for, at den kommer hen over trækkrogen. Bremser vi den igen. Og så sænker man den ned over krogen. Det går ganske nemt. Så sætter man sin sikkerhedswire til, som er den, der sørger for, at campingvognen den bremser, hvis man mister forbindelsen mellem bilen og sin campingvogn. Så skal man have strøm på, så man kan se, at der både er bremselys og baklys og blinklys. Og så hæver man det, der hedder næsehjulet, op under. Man løsner bremsen, og så er vi klar til at køre. Fordi campingvognen jo typisk er bredere end din bil, så er det en rigtig god idé at montere sådan nogle her campingspejle. Og de sættes ud over det almindelige spejl med nogle skruer her, og så kan man simpelthen se hen langs siden. Og det her, det er en rigtig stor gevinst ude i trafikken. Udover at tænke over, hvor meget din bil den må trække på, så skal du også tænke på, hvor mange mennesker der skal være i din campingvogn, og hvad den ellers skal kunne. Jeg står her med en Adria, som er fra en tjekkisk producent. Og den er indrettet med en dobbeltseng herhenne, der er badeværelse. Der er en sofagruppe her. Så er der selvfølgelig køkkenet herover med kogeplader, køleskab, håndvask. Og så er der bare masser af plads. Fordi man sætter også typisk et fortelt på. Og det giver jo en rigtig, rigtig stor udvidelse af pladsforholdene i en campingvogn. Vi kender alle sammen de der sommerferier, hvor vi kører efter en kortege med campingvogn, der kører 80 km i timen på motorvejen. Men der er også en løsning, fordi du må normalt køre de her 80 km i timen, både på landevej og motorvej. Men så er der det, der hedder Tempo 100-reglen. Hvis din campingvogn den er godkendt hos en synshal til at kunne køre 100 km i timen, hvilket sker ved, at man blandt andet kigger på, om dækken er godkendt til 120 km i timen, og om campingvognen ellers er stabil nok, ja, så må du altså køre 100 km i timen på motorvejen. Men der er bare lige den detalje, at det gælder kun i Danmark, fordi skal du have tempo 100 i Tyskland, så skal du altså have en tysk godkendelse. Og når du kører rundt med sådan en campingvogn her, ja, så har du altså et ansvar for at kunne overskue, hvad det er, du kører rundt med, fordi det er jo en kæmpe klods. Spejlene her er en rigtig god ting, men de viser altså ikke alt. Der kan gemme sig cyklister, der kan gemme sig motorcykler, der kan gemme sig andre biler, uden at du kan se det. Så forsøg på bedst mulig vis at planlægge forud, når du skal overhale, når du skal rundt i sving og når du skal over kryds. Er der plads nok? Det er vigtigt at holde sig for øje. Og så er der det med bilen.
Du ved ikke på forhånd, hvordan din bil vil opføre sig. Nu kører jeg rundt i Kamiq her. Den ændrer sig altså ikke ret meget, når man kører med campingvogn. Det er der til gengæld rigtig mange andre biler, der gør. Motoren, jamen, den bliver også udsat for noget helt andet, så omdrejningerne, de kører selvfølgelig et andet tempo, og nogle biler vil simpelthen også være for svage til den her opgave. Du kan få campingvogn i alle afskygninger og i alle prisklasser. Jeg står her på campinggården i Slagelse, hvor der både er sådan som den her, som det, der hedder Angrosal, hvor du for 20.000 kan køre afsted med den der, altså uden nogen form for garanti. Og kommer du med herover, så er prisen en helt anden. Og mens der typisk er 3-5 sovepladser i en campingvogn, så står jeg med en til 300.000 her, og den har 9 sovepladser. Men det her, det er overhovedet ikke det dyreste, du kan finde. Du kan sagtens bruge 800.000 på en campingvogn. Har du først købt en campingvogn, og bliver du bidt af det med at være campist, ja, så kan du regne med, at den kan holde i rigtig mange år. Den kan nemt holde op til 30 år. Og så er den faktisk også ret værdifast, så det er ikke fordi, du taber alle pengene på gulvet, når du køber sådan en. Og så er der det afsluttende, jeg vil sige, at sådan her, den skal opbevares ordentligt, fordi du kører typisk ikke i den om vinteren. Fordi medmindre den er rigtig godt isoleret, så er det en kold omgang. Du kan enten opbevare den hjemme i carporten eller hos en campingvognsforhandler, som gerne vil stille plads til rådighed. Ellers så skal du huske at få den tjekket præcis som du skal din bil, når det bliver forår. Er dækkene okay, og er konstruktionen ellers i orden?